Jeg har skrevet en slags selvbiografi i samarbejde med Anders Hovmøller Thomsen. Og det kom så af, at jeg stod og manglede en masse penge, og jeg anede ikke, hvad jeg skulle gøre. Og så ringede jeg til en af mine gamle venner, der hedder Allan Hylbæk, og så sagde han til mig, jamen gå dog ind og snak med det der forlag der. Og så gik jeg ind og snakkede med dem, og så skrev jeg under på et stykke papir, og så fik jeg 20.000 i hånden, og så kunne jeg klare de regninger der. Og så havde jeg et skide godt samarbejde med ham der, Anders Hovmøller Thomsen, så det blev en rigtig god historie på den måde, og det er også blevet en udmærket bog. Jeg har fået roser fra den, fra nogen, der kender mig lidt gennem tiden, ikke? Og der er ikke nogen, der synes, det er en decideret dårlig bog i hvert fald. Det har jeg ikke hørt. Altså det, som har været vigtigt for mig at vise, det er det der skisper, jeg har haft mellem den der stjernekiggende småfilosoferende, indadvendte, lidt palle alene i verden dreng, og så til at stå på en scene, og folk de bare står der og siger ømse øjler. Det er jo sådan, det var noget at skisme. Og der skete jo det, at jeg fik en identitetskrise simpelthen, fordi fordi ham den indadvendte stjernekiggende et eller andet, han kunne ikke rigtig være i et andet univers, så man kan sige, at mit alter ego, M.C. Einar, prøvede rent faktisk at kvæle den der lille, underlige, stammende et eller andet ting der. Så da M.C. Einar sluttede, der var jeg helt blank, der anede jeg ikke, hvem jeg var. Det var ret spooky, fordi jeg havde ledet mig så meget ind i det nye der, ikke? Så det er egentlig en meget god historie på den måde. Det har været spændende, og det har været hårdt at skue så langt tilbage. Og det har fået en masse gamle følelser op igen, som jeg egentlig ikke anede, at jeg stadigvæk var rundt på. Altså de der palle alene i verden følelser og sådan nogle ting, det kom op til overfladen igen, og det har også været lidt hårdt, men det har også været givetigt på en eller anden måde. Det har også været med til at modne mig lidt, tror jeg. Det tror jeg faktisk. Det er egentlig meget spøjst, når jeg optræder i et eller andet dagblad for eksempel, og der står en eller anden overskrift, hvor der står et liv på bunden, for eksempel, eller et eller andet, ikke? Så har jeg endnu en gang, på en eller anden måde, selvom jeg ikke render rundt længere og rapper, jeg provokerer og onanerer, ryger masser af has, ikke? Selvom jeg er kommet over i poesien og har fået luft under vingerne der med noget smuk ny musik, så får jeg stadigvæk skabt et alter ego, som jeg nogle gange kan få spat af. Altså hvad skal man sige, det spejlbillede, som jeg ser i avisen, det er jo heller ikke mig. Det er jo et spejlbillede. Det er jo sådan ligesom Og den figur kan jeg godt nogle gange altså føle, at den endnu en gang kvæler mig. Det holder aldrig op. Altså det er opslidende at være showbiz, men altså hvad fanden skal jeg gøre? Jeg håber, at den her bog finder vej til rigtig mange læseres natbord rundt omkring i Dronningeriget, eller hvad det hedder. Og så håber jeg, at læserne kun læser små stykker ad gangen, sådan så at den kan vare hele julen, fordi den er ret hurtigt læst, synes jeg selv, så man skal ligesom spare lidt på den, ikke?